Goddag og velkommen til dagens meditation, som hedder Mit fremtidige jeg. I dag skal du møde den version af dig selv, som venter ude i fremtiden på dig. Så lad os gå i gang med det samme. Jeg vil slukke for skærmbilledet her, mens meditationen foregår, for ikke at skabe nogle unødvendige distraheringer for dig. Så nu skal du finde et roligt sted, hvor du kan sidde eller ligge behageligt og lukke dine øjne. Hvis du har tendens til at falde i søvn, når du ligger ned, så find dig et sted at sætte dig oprejst i en stol, en sofa, op ad væggen. Og tag en dyb indånding gennem næsen. Og pust langsomt ud gennem munden. Og mærk din krop. Mærk hvordan du sidder. Og hvordan du støttes af underlaget. Hvis der er noget, der klør, noget der irriterer dig, så er det helt okay at rette på det. Og det er der ingen grund til at være frustreret over. Og sådan vil det være igennem hele meditationen. Du er allerede nu faktisk i et meditativt stadie og på vej dybere ned. Og det er du, fordi du lytter til min stemme i stedet for at lytte til dine egne konstante tanker. Og i takt med, at du hører flere af mine ord, så vil du opleve, hvordan du bliver mere og mere afslappet i din krop. Din hjerterytme vil sænke sig, og du vil finde ro lige så stille. Det kan være, at du allerede mærker roen nu. Hvis du gør det perfekt. Og for nu skal du bare lægge mærke til dit åndedræt. Mærk, hvordan luften kommer ind i dig. Og mærk, hvordan luften kommer ud af dig. Der er ingen grund til at ændre den måde, du trækker vejret på lige nu. Du kan bare observere det. Til de næste 10 vejrtrækninger, der skal vi indånde luft i 4 sekunder, holde vejret i 7 sekunder og puste rigtig langsomt ud på 8 sekunder. Og det gør vi for at berolige nervesystemet og få dig helt ned i gear. Så lad os prøve det sammen. Hold vejret. Pust ud. Bare tøm lungerne helt. Og fortsæt. Du behøver ikke tælle. Du kan egentlig bare lave en almindelig kraftig indånding. Tæl imens du holder vejret. Og så pust så lang tid ud, at du tømmer lungerne helt. Gør det næste minuts tid. Nu færdiggør vi lige den sidste vejrtrækning, den som du er i gang med. Og så begynder du bare at trække vejret almindeligt igen. Læg mærke til, hvordan arme, ben, krop er helt i ro. Helt som smør, helt smeltet sammen. Så lad os nu komme ud og møde dit fremtidige jeg. Forestil dig, at du går gennem en smuk sti.
Det kan være en skov, en strand. Et sted, du kender i virkeligheden måske, men det behøver det ikke være. Hvor du føler dig let, fri og stærk. Og langt ude i horisonten, der ser du en person stå og vente på dig. En lysende person. Du kan mærke en stærk energi trække dig tættere på. Og forestil dig, hvordan du lige så stille, ubesværet, går hen imod den her person. Og da du kommer tæt nok på, måske er du 50 meter fra, indser du, at det er dig selv. Det er din fremtidige udgave af dig selv. Den her version har allerede opnået alt det, du har arbejdet hen imod. Og den lever allerede det liv, du bare går og har i vente. Så prøv at stoppe op en gang, imens du går hen imod den her person. Og læg mærke til alle detaljerne. Hvordan står den her version af dig? Hvordan er kroppens holdning? Hvilket tøj har personen på? Og hvordan er ansigtsudtrykket? Du bliver glad, og du smiler sikkert nu. Du bliver inspireret over at se, hvor kraftfuld, hvor glad og hvor lykkelig den her person ser ud. Og prøv bare på afstand lige nu at mærke, hvordan det føles at være den her person. Og din fremtidige version smiler til dig. Det er som om, at hun allerede kender din rejse. Og ved, hvor du er hen lige nu med dine bekymringer. Men også bare med sit smil prøver at fortælle dig, tag det roligt. Alt kommer til at gå præcis, som du kunne tænke dig det. Og i dag, der kunne den fremtidige version godt tænke sig at give dig en besked. En besked, som du har brug for lige nu på din rejse. Så prøv bare at lytte efter. Hvad siger din fremtidige version til dig? Hvad skal du have fokus på? Hvor skal du give slip? Hvad er det vigtige for dig? Og hvor godt kommer det til at være i fremtiden? Prøv at bruge de næste 30 sekunders tid på at lytte til en besked fra dit fremtidige jeg. Og dit fremtidige jeg slutter af med at sige, følelsen af succes, glæde og frihed er allerede en del af dig. Du behøver ikke vente. Begynd at føle det nu. Begynd at føle det nu. Og da personen siger det til fremtidige dig, så kan du mærke det i din krop. Måske kan du ligefrem mærke det her i din meditation, hvordan det sidder i din krop. Det er succesen og glæden og friheden, der bruser rundt i din krop. Og nu står du foran din fremtidige version i dette smukke landskab. Og du rækker hånden ud. Forestil dig det. Og de rækker hånden ud. Og I rører ikke hinanden endnu, men du kan ligesom se lyset mellem jeres hænder. I takt med, I tager hænderne tættere og tættere på hinanden. Og I tager hinanden i hånden og smelter sammen. I smelter sammen i en samhørig version. Og lige pludselig så skifter dit perspektiv til at være den nye person. Nu skifter du fra der, hvor den person stod. Du har deres tøj på. Og du kan mærke, at hele din krop er fyldt med energi. Du kan mærke, hvordan den her fremtidige version af dig har det. Ingen begrænsninger. Kun muligheder. Kun glæde. Kun mod.
Og nu hvor du er din fremtidige version, så skal du se dig selv i den her nye dagligdag. Nu er du blevet til den fremtidige version. Så rejs rundt med den her person. Rejs et år frem i tid med den her person. Og føl alt det, den her person er og har. Hvad sker der om morgenen? Hvilken bil kører de i? Hvilket hus bor de i? Hvad laver de? Alt det, du sidder i dag og tænker er din drøm, det har du fået. Så nu vil jeg gerne bede dig om at bruge de næste par minutter på bare at forestille dig. Du er blevet din fremtidige udgave. Du kan mærke følelserne. Du har det hele. Bare dyk ned i det. Hvordan er verden? Mærk alle de små indtryk. Føl det. Nyd det. Du er allerede denne person. Og alt det du søger er allerede inde i dig. Der er ingen rigtige og forkerte billeder. Du nyder bare de billeder, der afspiller sig i dig de næste par minutter. Og så vidt muligt forstærker du bare følelsen. Hver gang at du mærker, øj, det her, det er også en del af min fremtid. Så nyder du det bare. Du vil sikkert opleve, at du smiler. Måske endda griner. Det er okay. Det er fordi, det er så godt, det kommer til at føles for dig. Jeg vil gerne bede dig om at placere hånden på hjertet, imens du forestiller dig disse ting. Og når du føler de stærkeste følelser, så giver du det til dig selv i hjertet og siger, det her, det er mit. Det har jeg selv skabt. Det har jeg fortjent. Verden sørger for mig på måder, som jeg slet ikke havde forestillet mig. Og alt kommer til at gå vidunderligt. Nu vil jeg lade dig færdiggøre din forestilling om dit fremtidige jeg. Når du føler, at du er omkring det hele, så tager du et øjeblik til at mærke, hvordan du har det. Læg mærke til, hvordan din energi er skiftet, og hvordan du føler dig mere rolig, stærkere og mere forbundet med den person, du i virkeligheden er. Og det skal fortælle dig, at den her fremtidige version er dig. Det er noget, du har skabt. Det er de følelser, du har fortjent. Og du skal bære den her følelse med dig resten af dagen og resten af ugen. Du er allerede din fremtidige jeg. Alt, hvad du ønsker, er allerede dit. Og nu må du godt tage en dyb indånding.
Pust langsomt ud. Og når du er klar, så kan du bare begynde at bevæge dine fingre og dine tær. Og åbne dine øjne. Hej. Velkommen til nutiden. Jeg skulle til at sige virkeligheden. Men virkeligheden er den, du lige har forestillet dig. Det energiskifte, du mærker i kroppen lige nu, det er det, der har sat dig på rette kurs. Du har nu alignet dig selv med din fremtidige jeg. Kompasset står helt rigtigt, og det er bare at give den gas. Verden ligger for dine fødder, og nu skal vi bare ud og i gang. Jeg håber, du vil lave den her meditation tit med mig, lige så tit som du har behov for, og nyde, hvor tydeligt du kan mærke dit fremtidige jeg. Og hver gang du laver den her meditation, så vil der opstå nye billeder, og bare lad det flyde. Det vil helt sikkert være min anbefaling til dig. Fortæl mig meget gerne her efter videoen, hvordan du har det inde i.